meget kort lille video. Det er fra mors trekking biscuits. Dette er en af de sidste trekking biscuits fra den magiske trekking biscuit pakke. Og det er nemlig trekking biscuits, står der et eller andet sted. Yes. Trekking freaking kicks. Det er vildt nok. Nu har jeg haft med helt fra Danmark. Tak, mor. Med mange lejligheder at redde mit liv, stort set. Jeg sidder lige nu rimelig kongen. Muligvis verdens bedste hængekøjested. Godt stykke ind i Borneos jungle. Halv ud over vandet. Og skriver dagbog. Og snitter lidt træ. Og har det rimelig overskueligt. En thumbs up for kiksene. Vi har holdt næsten hele turen. Ses vi snart. Hej.